Hej kære venner, velkommen til en galakse langt væk og glædelig 16. december. Okay, bag dagens låge, der har vi en gammel kending fra galaksens støvede hjørner, nemlig en WED Treadwell Repair Droid. Og jeg må også nødt til at sige, endnu en contender til nok et af de allerfedeste byg i kalenderen so far. Det her det er nok ikke den populæreste droid i hele Star Wars-universet, men den har faktisk været med lige fra begyndelsen. Treadwell droids, det er reparationsdroids, og de bruges til alt fra vedligeholdelse af maskiner, til at svejse ting og til at samle skrot. Og de bevæger sig så på små lavfødder, og så har de her lange, tynde arme med forskellige værktøjer for enden. Og så har de et hoved, der ligner sådan en kamera, eller et teleskop, eller en kikkert på en stang. Og det er en meget praktisk hjælper, der er bygget til at rode rundt med teknik og mekanik. Og den første gang, vi møder en WED Treadwell droid i Star Wars, det er i den allerførste film, episode 4 af New Hope fra 1977. Den står i blandt de mange droids, som vores Jawas, vi har snakket om før, forsøger at sælge til Owen Lars og Luke Skywalker uden foran deres Sandcrawler. Og den står faktisk lige ved siden af C-3PO. Og det er den, der ligner præcis den model, som vi har her i Lego-kalenderen. Den hvide model med den her røde stribe. Af de forskellige Treadwell droids, vi ser i filmene i baggrunden ny og næ, så tror jeg, det er den her, som de forsøger eller som er dagens figur. Det er dog ikke den eneste Treadwell droid, som vi ser i A New Hope. Fordi lidt senere i filmen, efter at Luke Skywalker har opdaget, at R2-D2 er stukket af, så siger han, at næste morgen skal ham og C-3PO ud for at prøve at finde ham. Og så skifter scenen til, at onkel Owen han render rundt på den tomme Moisture Farm og råber på Luke Skywalker. Og der kan man så også se en Treadwell droid i baggrunden. Den her version er så blå, og den står så stille med armene trukket ind, så den er nok på standby. Så det er en lille baggrundsdetalje, plus det er også et faktum, at de her droids, de også typisk gik til hånde på fugtfarme, blandt andet Moisture Farms rundt omkring på planeten Tatooine. Okay, fun fact. Den her Treadwell droid, den blev bygget af gammelt elektronikskrot og kabler, kamerastativer og alt sådan noget, som filmholdet de fandt billigt i London under optagelserne til A New Hope. Og George Lucas bad holdet om at fylde scenerne med små maskiner, sådan så universet føltes levende og brugt. Og Treadwell droiden blev simpelthen bygget af genbrugsskrot. Det synes jeg er en meget sjov detalje. Nå, det var alt, hvad vi havde for i dag. Tusind tak, fordi I kiggede med. Husk at give videoen et like, og meget gerne abonnere på kanalen, hvis I ikke allerede gør det. Send videoen til venner og bekendte, som I tænker kunne synes, det ville være sjovt at følge med. Og så håber jeg, at vi ses i morgen til endnu en låge. Ha' det godt. Hej.